Solar Balance er den ultimative måde at skabe balance i dit energiregnskab, hvis du har solceller eller vindmølleanlæg. Ved at skabe et overblik over dit energiforbrug, elpriserne og vejrudsigten og dermed den forventede produktion, så kan Solar Balance bestemme, hvornår du sælger strøm, hvornår du køber strøm og hvordan du bruger den strøm, du laver, mens du laver den. Afhængig af, hvordan forholdene er, så er det forskellige mekanismer, der kan tjene penge på dit anlæg. På en rigtig god solskinsdag, hvor priserne er høje om morgenen og lave midt på dagen, så sørger Solar Balance for at time tidspunktet, hvor dit batteri bliver opladet, så det er mest favorabelt for dig. Det vil sige, at det vil typisk lade batterierne midt på dagen, hvor du ellers skulle sælge strømmen til en meget lav pris. Derudover så har elnettet jo faktisk en sjov problemstilling, når der er så mange solcelleanlæg. Fordi når de alle sammen producerer samtidig, så er der faktisk lidt simpelt fortalt mere strøm i nettet, end der er behov for og plads til. Og derfor bliver priserne meget lave, og nogle gange helt under 0 kroner, når man sælger strøm. Og det betyder faktisk, at du som solcelleejer eller vindmølleejer skal betale for at komme af med strøm. Der kan Solar Balance gå ind og slukke for salget, sådan så du stadigvæk producerer til det, du selv skal bruge, men ikke skal betale for at komme af med strøm til elnettet. På overskyede dage, og de fleste dage om vinteren, producerer solcelleanlæggene ikke særlig meget strøm. Derfor er det nogle andre mekanismer, der gør sig gældende i forhold til at maksimere udbyttet. Der går Solar Balance ind og kigger på, hvornår priserne er lavest. Det er typisk om natten og nogle gange midt på dagen, for at købe strøm ind til batteriet i de perioder. Den strøm bliver så gemt, så man lige præcis har nok til at dække de dyreste perioder. Og det er typisk kl. 17 til 21 og kl. 6 til 10 om morgenen. På den måde, så slipper du for nogensinde at skulle betale de høje tariffer, der er i de perioder. Og så kan Solar Balance faktisk også styre din elbillader. Så når produktionen fra dit solcelleanlæg stiger, så sørger vi også for, at ladehastigheden til din bil også stiger. Og når produktionen for eksempel falder, fordi der kommer en sky foran, så skruer vi også ned for opladningshastigheden. Det gør, at du hverken sælger strøm til nettet, som du får meget lidt for, eller køber strøm fra nettet, som du betaler meget for til at lade din elbil.